Som englene flyver. Novellen handler om teenageren Sisses tragiske ungdomsperiode. Den handler i virkeligheden om, hvordan Sisse lader andre ødelægge sit liv og omvendt. Hendes tilstedeværelse er ubetydelig. Sisse er ligeglad med sit liv. Hun bruger det meste af sin tid i ungdomshuset, hvor hun ryger tjærtelser og stoffer og bliver udnyttet. En dreng ved navn Creepy er leder af ungdomshuset. Han udnytter Sisses måde at være ligeglad med tilstedeværelsen på, og arrangerer koldt og kynisk hendes voldsomme død. Sisse har en storesøster, Cecilie, som bekymrer sig for hende, og en mor, som aldrig har været opmærksom på nogle af sine døtre. Kendetegnende for en novelle er, at det er en kortere fortælling, der beskriver et enkelt handlingsforløb. En novelle skrives enten i første person jeg fortæller, eller tredje person han/hun fortæller. En novelle handler kun om få personer. I Som englene flyver er synsvinklen jeg fortæller, men på et tidspunkt skifter det til vi fortæller, og så senere skifter det tilbage til jeg fortæller igen. I novellen beskrives det utrygge miljø meget tydeligt. De unges opførsel over for hinanden i ungdomshuset er et godt bevis på det utryg. Deres hjerner er forlagte, og de bruger tiden på stoffer og hash. De har alle opgivet drømmen om et godt liv og bruger hinandens selskab for ikke at føle sig alene. De ved, at de skal dø og venter kun på det, og det skræmmer dem ikke. Forfatteren fremstiller miljøet som noget ubehageligt. For eksempel beskriver hun på side 1 kort om ungdomshuset. Rummene var store og fugtigt kølige. Malingen skallede af væggene, løsrevne ord og sætninger stak ud af murværket, sprøjtet på med sort farve. En næsten konstant tone er akustisk runget i de højloftede tomme værelser. Det er altså et uvenligt og koldt miljø. Et ubehageligt sted. Og som også forklares på side 5 i novellen, er huset dyster og opgivende og tillukket, ligesom de unge i huset. Hjemme i søsterens eget hus er miljøet næsten lige så utrygt, men alligevel på en anden måde. Mor har ikke forsøgt at opdrage sine døtre, men giver dem i stedet lov til at ødelægge deres liv ved at udvise ligegyldighed overfor dem. Hun har en kæreste, som hedder Kai, som ikke er pigernes far. Han er ikke opmærksom på den skade, som moren har forvoldt Sisse ved ikke at interessere sig for hende eller hendes søster, og han er sikkert også ligeglad. Moren har for sent prøvet at ændre omstændighederne og har opgivet håbet om en perfekt familie. For eksempel prøver de at holde jul som en almindelig familie, men det lykkes ikke, da Sisse smutter tilbage til ungdomshuset. Sisse er en ung pige i teenageårene. Hun lever et farligt og udsvævende liv, uden at være opmærksom på, at det hun gør kan have konsekvenser. Hun fortrænger elendigheden og det sørgelige i hendes triste liv på grund af hendes afhængighed af stoffer. Fejlagtigt tror hun ikke, der findes noget bedre i tilværelsen. Hun er for skrøbelig og for svag til at kunne ændre sit liv. Hun er ensom og har brug for beskyttelse, og den får hun hos Creepy. Han får hende til at tro, at hun er smuk og interessant. Han beskytter Sisse mod en virkelig verden. Han får hende til at tro, at verden drejer rundt om ungdomshuset. Hun er tryg i hans selskab. Han passer på hende, giver hende stoffer, når hun har brug for det. Men i realiteten dør hun mere og mere indvendigt, og måske er det netop derfor, hun søger ham. Måske får det sidste til at elske Creepy. Hun søger døden. Stofferne tager hende tættere på døden. Alt hvad hun gør, gør hun, fordi hun vil i himlen. Hun vil være fri. Cecilie er Sisses storesøster. Hun prøver at beskytte Sisse mod hendes forkerte valg. For eksempel beskrives det på side 5 i novellen. Jeg vil springe hen og tage fat i hende. Jeg vil putte hende i lommen i min varme dynejakke. Bære hende ud herfra, lægge hende i en dukkeseng. Vugge hende væk fra denne larm. Cecilie føler sig som storesøster beskyttende over for Sisse, men hun opgiver at beskytte hende, fordi hun ser, hvor galt det er gået for hende. Da hun besøger hende i ungdomshuset. Cecilie bliver samtidig skræmt af det uhyggelige, barske miljø. Cecilie prøver selv på at leve et forholdsvis almindeligt ungdomsliv, trods moderens opførsel og manglende interesse for hende. Creepy bor fast i ungdomshuset. Han har boet der længe nok til at ikke kan tage andet. Beskrivelsen af Creepys personlighed er ikke til at tage fejl af. Han er opmærksomhedssøgende, uintelligent, men alligevel snedig på en ondskabsfuld måde. Han søger opmærksomheden hos de andre unge og udnytter dem på det groveste. Han har som den eneste i huset et job og får kokain som betaling. Han giver lidt af det til de andre unge i huset som en slags bestikkelse. På en måde får han respekt fra de andre og sikrer sig, at de kommer tilbage. Han har nemlig brug for dem, som forfatteren også forklarer på side 2. Creepy elskede Plexus, men han behøvede os andre. Uden de unge i huset har han ikke andet end sin kokain. Han har brug for selskab, og måske ser han dem også som en slags beskyttelse. Han ved, at det han foretager sig ikke er det mest fornuftige i dette miljø, for han bekræftet, at han ikke er den eneste, der er på røven, og at han ikke er alene om at være udskudt. Creepy har en slange Plexus. Han elsker sin slange højere end noget andet på jorden.
Cecilie kommer det latinske ord Cesius, som betyder blind. Navnet Cecilie passer meget godt på hendes måde at være på i novellen. En af de andre symbolikker, som der også bruges rigtig meget i novellen, som Englænder flyver, er det faktum, at det er vinter. Vinter og kulde og sne blev gentaget rigtig mange gange i novellen. Især symbolikken med sne er interessant, i det udover at være det, som falder ned fra himlen om vinteren, kan være et slang for kokain. Der er altså hele tiden et svagt fokus på sneen, som også kunne være kokain. Temaet i teksten er skyld. Identitet er også en af tekstens temaer, fordi den måde, de hver især lever deres liv på, er central. Cecilie beskriver blandt andet Sisse som grådig, og at hun ikke kan få nok, men i virkeligheden er det måske hende selv, der ikke kan få nok. Liv og død er også et undertema i teksten. Da Sisse dør, er det som om, at hendes søster lige så langsomt også selv dør. Sisse har opnået livet som engel, mens hendes søster selv må leve videre ensom. Måske er hun misundelig på Sisse, som har opnået det resultat i livet. Man kan også sige, at misbrug og konsekvens er et budskab i novellen. I novellen som Englænder flyver er der brugt en jagtfortæller. Det er dog ikke hele vejen igennem historien den samme jagtfortæller som optræder. Det er skiftevis søsteren, som vi aldrig får navn på, og det siges, at det giver os indblik i novellen. Det kan godt gøre det en smule forvirrende for læserne at forstå. Når det så er sagt, er den metode en god måde for at få læserne et ordentligt billede af, hvad der foregår i novellen. De to fortællere er med til at komme hele vejen rundt. Gennem historien skifter vi jagtfortæller 4 gange, hvilket gør, at vi får beskrivelser af steder og situationer og forskellige synsvinkler. Som Englænder flyver er bygget op kronologisk. Det er tydeligvis inddraget en masse flashbacks, eftersom vi får begivenheder beskrevet, der allerede er sket. Siden den dag opsøgte jeg aldrig mere Sisse. Hun opsøgte heller ikke mig, og det blev forår, som det altid bliver. Vi kom helt ind i april, før jeg blev mindet om min søster igen, og der var hun allerede fløjet. Her fortæller søsteren om, at Sisse allerede er fløjet afsted ved død, før Sisse selv fortæller om filmen, hun skulle være en del af, og hendes egen død. Vi perspektiverer novellen til en film, der hedder Christiane F. Den handler om en tysk pige, som har stoffer og omgås de forkerte venner. Hun sælger hendes krop i filmen, og det samme gør alle piger i novellen, når de går i seng med creepy for at få kokain. Vi perspektiverer også til Adam og Eva, hvor Eva er Sisse, som bliver lukket til at tage kokain, ligesom Eva bliver lukket til at tage frugten. Creepy er så slangen, der lokker Sisse til at tage kokain. Vi synes godt om novellen. Vi synes skildringen af det ligegyldige og onde miljø er godt ramt af forfatteren. Hun beskriver udmærket, hvordan det er at leve på kanten mellem liv og død. Hun får en til at føle medlidenhed med de to hovedpersoner. Det mord på Sisse rører os lidt, i det får os til at tænke på, at det foregår i virkeligheden. At der er folk, der betaler for at få sådan videoer. At der er i disse rå miljøer findes der folk med så meget ondt i sig, at de uden at blinke vil myrde for penge. At et liv ikke er mere værd. Det får os til at føle os heldige for det liv, vi har fået lov til at få.